nemlig dig. Hvad fanden tænker du på? Sinde. Har I en kendelse? Flyt dig, sagde jeg. Han er jo stjernepsykopat. Prøv at vi skal have ham ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det perfekta brott. Er han død? Har han slået ham ihjel? Det kan vara sånt som mig. Jag älskar barn och jag är en dålig mor. Men jag har aldrig kunnat något. Tänk att han kom. Vi ska nog få det här att fungera. Det ska säkert gå. Jeg sværger. Jeg har intet gjort. Intet. Min søn er blevet kidnappet, tror jeg. Hvad står lige om det? Så fortæller du, hvor han er. Hvad fanden, Jesper? Hvor er han? Du har fucking givet Hvor er dig han? stikker fra. Han är inte. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han är inte. Ja, alt er fint. Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det kan. Kan du ikke bare gå nu? Om de tar honom så tar jag livet av mig. Om de tar honom så tar jag livet av mig! Hvad er det, du for et menneske, mand?